section. Vi vil i dag bevise, at når man differentierer en lineær funktion, så når man har differentieret den, så bliver f mærke af x lig med a. Først nedskriver man den velkendte funktion. Herefter skal man så indsætte funktionen af en lineær funktion, altså ax plus b på f af x's plads. Nu kan man så ophæve parenteserne. Det er dog vigtigt at huske på, at den sidste parentese er negativ, og derfor ændres fortegn. Tælleren skal så reduceres. Man kan nu indsætte a uden for en parentes, da a fungerer i begge led. Nu går x minus x0 ud med hinanden. Og a ændrer sig ikke, når x ændres, og derfor er grundværdien lige med a.